Sivskomager. Han kan lave fodtøj af alt det halm, du har oven i bæret. Ved du hvad, jeg har en taxichauffør, du. Han kan få dig frem til et bestemmelsessted, inden du har sat det ind i bilen. Jeg har en maskineskriver, der simpelthen er så hurtig til at tage referat, hun altid er en linje foran den, der snakker. Ved du hvad jeg har? Jeg har en Formel 1 grisdom. Den er så hurtig, den er fået forbud mod at være med i Le Mans-løb. Formel 1 gris? Ja, nemlig dog. Nå, men så har jeg simpelthen til gengæld en mand, der kan sige ligesom Niels Hovgaard og optræde med et. Ved du hvad, jeg har en mand, der han kan både optræde og sige ligesom Niels Hovgaard. Men det er ikke ligefrem noget, han praler af. Vi får se, Nørgaard, vi får se. Det er jo ikke fredag, vi genudsender disse to fag frem, men lørdag. Så det er altså næste lørdag, der er igen er to fag frem, og det er klokken 20. Det er en af de helt store westerns, vi sender nu. Syv mænd sejrer, instrueret af John Sturges, og med en perlerække af stjerner i hovedrollerne, som de syv pistolmænd, der tager kampen op med en bande røvere, der hærger en meksikansk landsby.